Da jeg var omkring 15 år gammel, der lærte jeg ved spejderne, hvad kulsø er for noget. Og det kan godt være, at du måske ikke ved, hvad kulsø er. Det fik også et andet navn på et tidspunkt, det hedder woodcraft, handicraft, og senest så kalder folk det for bushcraft. Så i dag skal vi lære, hvordan man dybler ting sammen. For eksempel som den taburet, jeg sidder på her. Se, når man skal til at lave sådan en taburet, så har man brug for nogle lange, lige grene. Men inden vi kommer for godt i gang med det, så er der en meget, meget vigtig ting, jeg godt vil have lov til at pointere. Dem, der ejer de danske skove, det er staten, så har du ikke fået lov til at skære træer i skovene, så lad være med det. Husk, vi er ude i naturen, fordi vi nyder den. Vi må ikke bare bruge løs i naturen. Så skal du tage noget træ, så tag det hjemme for dig selv. Eller for en, hvor du har fået lov. Det er den her del af pinden, som vi skal bruge, som lige nøjagtigt er tyk nok i diameteren til, at vi kan lave dyvler ud af stolbenet. Resten tager vi selvfølgelig og lægger ud i skoven igen. Det er godt for biodiversiteten, og det kan vi jo godt. Sådan. Hvad er der? Var det ikke det, du ville have? Undskyld, så. Væk. Fandme heller ikke være her mere. Når vi skal i gang med at bygge en taburet, så er der selvfølgelig noget værktøj, vi skal bruge. Og blandt andet skal du bruge en træhammer, og det er en træhammer og ikke en metalhammer, fordi når du banker på værktøjet, det vil sige i det her tilfælde et stemmejern, så skåner du stemmejernet ved at bruge en træhammer. Så træhammer allerførst. Vi skal bruge en sav, når vi skal ud og finde vores dyvler og vores ben, og når vi skal have skåret vores taburet. Og sidst, men ikke mindst, så skal vi bruge vores dyvljern, vores bushcraft auger, som den også bliver kaldt. Det er jo et dyvljern, og så er det et bord i et. Det er ret smart. Alt værktøjet, det finder du selvfølgelig nede i beskrivelsen, hvor der er links til de forskellige produkter. Det vil sige cirka 45. 45, 90, 135. Så cirka 45 skal hver enkelt stoleben være. På den her bushcraft auger, der kan man jo skære sig, hvis du holder på sneglebordet, når du skal bruge dyvelhjernet. Så derfor så findes der det her lille håndtag, som følger med, som du selvfølgelig sætter omkring sneglebordet for at beskytte din hånd, når der er du bruger dyvelhjernet. Vi skal så i gang med nu at få lavet dyvledelen af benet på vores taburet. Og det gør man ganske enkelt ved, at man placerer dyvelhjernet på midten. Og så tager man simpelthen sin hammer og begynder at banke den igennem. Når du nu skal i gang med at lave dyvledelen på dit stoleben, så er det en god idé først at måle ud, hvor langt ned den går, din dyvel, og så lige skære en lille rille hele vejen rundt, indledningsvis til at starte med. Det gør det meget lettere at få dyveljernet af igen. Et andet lille tip er, at når du nu skal banke dyveljernet igennem, så sætter du det så tæt ud på kanten, her hvor at håndtaget er, som overhovedet muligt. Og det har noget at gøre med, at når du banker den ned igennem, jamen så går håndtaget her, det går lettere ned igennem barken, der hvor den er tynd. Men også når du skal have den af igen, så er det lettere at banke på håndtaget, når den sidder ude tæt på kanten, i stedet for hvis den nu for eksempel sidder helt ind mod midten. Nu skal vi så i gang med at sætte benet med dyvlen fast i taburetten.
der bruger vi jo selvfølgelig det bord, som der er i den anden halvdel af dyvelhjørnet. Og det, der er rigtig, rigtig smart ved det her, det er, at længden på dyvlen, som vi jo har lavet, passer med længden af bordet. Det vil sige, her hvor det blanke på bordet stopper, der skal du også stoppe, når nu du borer ned, og du kan se, det er ved at forsvinde ned i træet. Så passer det med længden her. Og så finder vi en... Det behøver du ikke filme. Hvad er der? Hvorfor? Vi skal ud og finde pind. skal du ikke filme, at jeg går? Der står slagpoppel deroppe. Vi går op og tager noget af det der. Her i den anden ende af grunden, der er vi nået op til en gammel poppel, der står her. Og som man jo ved, når man først skærer en poppel ned, jamen, så begynder de at skyde op igen. Og de her små skud her, de er rigtig gode som håndtag i dyvelhjernen. Husk, at håndtaget selvfølgelig, eller grenen, den skal selvfølgelig være en del mindre i diameter, end denne her er, for at den kan gå igennem. Vi må ikke bare så skal du tage noget træ. Sådan. Se det her, ikke? Så sidder den stramt. Nu skal vi så i gang med at kile. Der er to typer af kiler, som vi skal lære. Der er den svære, der hedder indekilingen, og så er der den nemme topkilingen. Og vi starter med topkilingen. Når vi nu skal til at kile de her ben fast, så skal vi selvfølgelig bruge nogle kiler. Og dem har jeg allerede lavet. Tricket er, at kilerne er noget hårdt træ, for eksempel noget egetræ. Og så har du skåret sådan nogle kiler her, som man så, ligesom med økser, kan sætte i toppen. Og så få træet eller dyvlen til at udvide sig, når der den er nede i hullet. Vi tager et stemmejern og sætter på tværs af årene i taburetten, så når det er, vi sætter kilen, at taburetten ikke flækker. Så stemmejernet bruger vi til at lave en revne i dyvlen, hvor vi kan sætte kilen. Så vågen. Når nu at stemmejernet sidder, så er det på tide, at vi får målt kilen. Kilen skal selvfølgelig ikke være bredere, end dyvlen er, sådan, så den passer perfekt lige ned i dyvlen. Sådan. Ja. Og efter det, så er det jo selvfølgelig kun et spørgsmål om, at man får skåret den overskydende del af dyvlen af, sådan så du har en plan overflade at sidde på. Så er vi færdige med topdyvlingen. Det bliver jo et rimelig flot resultat. Nu skal vi i gang med bunddyvlingen, som er en lille smule sværere. Bunddyvlingen foregår jo selvfølgelig på den måde, at du laver næsten det samme som før. Du starter bare med at lave en lille flække i toppen af din dyvel, sætter kilen, og så banker du simpelthen kilen ned i. På den måde, at når den rammer endevæggen, så udvider den sig ned i hullet, og så sidder dit ben fast. Når du nu har lavet din taburet, så kan du selvfølgelig lave en masse andre små ting for at forfine den lidt. For eksempel, hvis den ikke står 100% perfekt, jamen så kan du altså godt lige skære den lidt til, sådan så den bliver endnu mere stabil at sidde på. Når du først har lært at dyvle, som vi har gjort i dag her, så åbner der sig et hav af muligheder for, hvad du kan lave. Følg med på de næste videoer, hvor vi blandt andet skal bygge et køkkenbord i Kulsø. Like og subscribe, og så slå lige notifikationer til, så får du besked, når det er, at vi laver endnu en bushcraft-video i den her serie. Hjælp dig med at... Og slå en...